section. Vi har valgt arbejdsmarkedspolitik, og vi har valgt at se lidt nærmere på dagpengeområdet. Det var socialminister K.K. Steincke, som stod bag socialreformen fra 1933, og den blev indgået ved Kanslergadeforliget mellem Socialdemokraterne, Radikale, Venstre og Venstre. Og den indeholdt 4 love, hvoriblandt loven om arbejdsløshedsforsikring var. I 1970 der lå det fast, at det danske velfærdssystem det var universelt, og dermed så havde Danmark bevæget sig i en anden retning end Tyskland, som havde valgt den konservative model med arbejdsmarkedsbaserede forsikringer. I 1969 fik Anker Jørgensen indført, at de arbejdsløses økonomiske risiko skulle overtages fuldt ud af det offentlige. Og ekspansionen af den offentlige sektor steg markant mellem 1970 og 80. I slutningen af 1970'erne der udvidede man også personkredsen for, hvem der kunne modtage dagpengene. Og man lempede tildelingskriterierne, og samtidig så forlængede man perioden for, hvor lang tid man kunne få dagpenge. Efter oliekriserne i 1970, der skete der en sen opbremsning i de offentlige ydelser, og det skete allerede under den socialdemokratiske socialminister Ritt Bjerregaard, og senere førte Schlüter også fra 1982 en genopretningspolitik, hvor der var nedskæringer i de offentlige ydelser. Og der kan man blandt andet se på, at dagpengesatsen faldt mellem 1982 og 87 til at den reelle købekraft også faldt med 17%. Ja, og ligesom under krisen i 80'erne, 70'erne og 80'erne, så ser man nu igen efter krisen i 2008, at man igen går ind og kigger på de her ydelser. Og det har man blandt andet også gjort med dagpengereformen fra 2010, hvor den daværende VK-regering gik sammen med Dansk Folkeparti og Radikale Venstre omkring den her aftale. Og det gjorde, at man fik varigheden ned på 2 år, halverede den fra 4 år, og genoptjeningsperioden den blev fordoblet, så man nu skulle have fuldtidsarbejde i 1 år, i stedet for kun et halvt. Ja. Socialdemokratiet og SF og Enhedslisten var imod den her aftale. Under den her valgkamp, vi er i gang med nu i 2015, har det her været en af de helt store samtaleemner. Ja. Og det har jo blandt andet også gjort, at der er kommet nogle samarbejder på tværs af blokkene. Blandt andet så har DF og SF indgået en aftale, hvor Enhedslisten så også har været enige med dem i, at efter et valg, så skal de forhandle om den her dagpengereform, og der har DF og SF indgået en aftale om, at de skal have genoptjeningsperioden ned på et halvt år. Ja, og også yderligere skal man også kunne modtage dagpenge i 3 år. Ja. Morten Østergaard har så foreslået, at der skal være nogle strammere vilkår for de her arbejdsløse på dagpengereformen. Og det er blandt andet, at man skal nu kunne tage et job længere væk fra sin bopæl. Og man skal kunne være villig til at rejse længere. Ja. Helle Thorning har ikke rigtig vil give ret meget på den her dagpengereform, før kommissionen senere på året kommer med deres anbefalinger. Det eneste, hun har været ude at sige, er, at der ikke må tilføres flere penge på det her område. Ja. Venstre siger ligesom Helle Thorning-Schmidt, at den her dagpenge venter også på den her dagpengereform, eller dagpengekommission, og de mener, at man skal, for at der kommer en ordentlig aftale og komme sikkerhed på det område, at så skal der være, Socialdemokratiet og Venstre være inde i aftalen. Og man så dem også i går i debatten på DR1 blive enige om det hen over panelerne, at der ikke skulle bruges flere penge på dagpengeområdet, men at der ikke blev skåret i ydelserne i hvert fald. Ja. De konservative mener heller ikke, at man skal lempe på den her reform. De er dog villige til at indgå et kompromis, som man nu siger, hvis de kan få nogle indrømmelser på nogle skattelettelser. Liberale Alliancer ønsker at skære yderligere at lave en endnu hårdere dagpengereform. De ønsker, at varigheden skal helt ned på 1 år. Ja.
Man kan sige, at den her aftale mellem SF og Dansk Folkeparti, der ligger en vis pres på en kommende regering på grund af, at du kan ikke lave en ny dagpengeaftale inden for en blok, hvis man ikke har en af de to partier med. Nej, så... Det gør, at det her blandt andet, hele den her snak omkring dagpengereformen har gjort, at man har fremrykket kommissionens anbefalinger, så de nu skal komme senest i september. Ja, 2015. Yes. Ja. Så det er faktisk et helt år før.